julegaver fra Kop & Kande. Til far. Og til mor. Til moster. Og til nissen. Hos Kop & Kande buner det med julegaveidéer. For eksempel mornissen fra Klarborg til 249,95. Eller en stor topstjerne fra Georg Jensen til 399,95. Spar 300. Mangler du flere gaveidéer? Så spørg og få svar hos Kop & Kande.